Malle, er det dig, der dufter? Ja, elevatoren. Hvorfor er tykkerne? Malle, er det dig, der dufter? Vi er lige på vej ud for at tage en taxa. Vi skal ud til Stines område i dag. Vil du lige holde døren for mig, Thomas? Nej, jeg holder. Okay, jeg er med. Vi er på vej ud for at tage en taxa, ikke? Så vi kan besøge Stine. Du skal lige vente, Malle. Så er vi lige herude foran vores bolig her og venter på, at vores taxa kommer lige om lidt. Det er et rigtig dejligt kompleks, vi bor i, ikke? Vi har det faktisk lidt varmt. Vi skal altså ikke klage, det er dejligt solen til derfra. Er det ikke skønt? Skal vi også bade os, Vega? På fredag skal vi bade, men ikke i dag, der skal vi ikke bade. Der skal vi hygge med Stine. Ja? Bare en hygge i dag. Vi skal bare lige have en taxa ned. Stine, hun bor cirka 5 kilometer fra os her. Så vi tager en taxa, det er billigt for taxa, og det går hurtigt, så vi kunne også gå ned og tage undergrunden, men vi tager en taxa. Så går vi lidt med os Stine langs Themsen. Ja? Kommer lige om lidt, skal jeg? Har I lige løbet om kap derinde i vores lejlighedskompleks? Så kommer vi ud og kører taxa. Malle, kan du sige hej? Hej. Og jeg tror, Sofia lige har lov at få lov at låne Malles bil. Mm. Malle, kan du kende den røde bus der? Ja, det er London bus. Ja. Fed bil. Den er meget, meget fin her nede ad vejen i London. Der er lige lidt kø her i London, så det går ikke så stærkt med at komme ud til Stine. Men så kan vi jo kigge lidt på butikker undervejs. Fine engelske rækkehuse og... Jeg er stadig meget, meget forvirret over den måde, de kører på, at de sidder i modsat side end os hjemme i Danmark og kører bil. Det kommer mig og Thomas aldrig til at vende os til. Det er derfor, vi ikke selv lejer en bil og kører rundt hernede. Altså, vi ved ikke, vi synes, det er meget forvirrende. Men det kan godt være, vi vender os til det på et tidspunkt. Men sådan er det jo. Er ikke, Malle? Vil du sige noget, Malle? Nej. Nej. Nej, nej. De må ikke få vingummi, Sofia. Er det ikke nogen fin gas? Vi er lige her ved Themsen. Og nu skal vi lige ned her. Kom. Gå videre. Så smukt. Og idyllisk her, ja. Der er simpelthen så smukt. Så fik vi set, hvor Stine træner hver dag, og vi fik spist frokost derinde. Og hvad spiser du, Sofia? Noget sjovt engelsk slik, hva'? Det var noget godt sådan mad, vi fik. Prøv at se flyet, Thomas. Lige op over os. Ej, det er altså imponerende med de fly, vi har her. De flyver hele tiden ind over her. Ja. Er der græshopper, Malle? Og jeg er så mæt. Ja, også mig. Og rigtig lækker salat, ikke? Og sandwich. Ja, det var lækkert. Ja. Og så det er dernede, Stine træner. Og der skal vi også ud og svømme med pigerne på fredag. Ja. Og ja, Stine har været nødt til at løbe forvejen, fordi Stine er jo også her i London og skal passe sit arbejde. Og hun må lige være kommet for sent tilbage, så hun er lige nødt til at nå at løbe. Og så vi går stille og roligt nu langs Themsen. Og så skal vi mødes igen med Stine, og nogle Stine kender, og så skal vi ned på en stor legeplads. Og det er lige noget for børnene. Så derfor ser jeg ikke lige Stine så meget, fordi hun lige har lidt travlt. Og vi ikke lige optog, da vi spiste derinde, hvor hun også træner. Men det er det her område, vi er nu, hvor Stine bor. Så
Jeg tror, jeg har de der slik ting, har Stina haft med før hjem fra London. Ja, jeg har. Det kan jeg huske. Eller det er for tegner. Nej. Ja, ligesom din far. Nu skal jeg også altid tage billeder. Ja, ja. Ja, mad og træer og... Ja. Så skal jeg. Du fik aldrig sådan, når jeg prøver det. Er det gode? Nå, nu skal I bare se. Hernede, der er vandet, Sofia. Prøv at se en sød lille havn hernede. Der er simpelthen så idyllisk. Det er sjovt, ikke? Det er ligesom parkeringsplads for både. Jo, det er lidt sjovt. Jeg ved ikke, hvor vi kommer. Nå, lad os prøve at gå herned. Mod Themsen. Det er som sagt det her område, Stine hun bor i. Så bor i det fine område af London. Så må jeg have med Sofia. Men det er den her vej, Stine går hver dag, hvor hun træner i det her fitnesscenter. Og jeg kan godt se, at selvom vi er i London, så er der en meget mere, altså sådan mere stille og rolig kvarter, det her. Det er ikke så trafikeret, og der er kæmpe huse med porte for. Det er virkelig, virkelig smukt. Vi skal se nogle huse, vi så på vejen herned. Åh, det er et stort fly, Thomas. Ja. Fik far lige spotte det, Malle? Ja, ja. Kom ud herover lige om lidt. Kan du se det mellem de to bygninger her? Ah, ja. Ah, men det er så flot med alle de fly, der kommer ind over. Ja. Kom, skal vi gå lidt videre? Og derovre, det er sådan meget... Prøv at se, ligesom om der er palmer derovre, Thomas. Ja. Jeg er så også heldig med vejret. Jeg tror, der er 25 grader her. Prøv at se den lyserøde dør, Thomas. Ja. Jeg er sgu da nogle fede hus, hva'? Ja. Måske kunne I to også gå med hinanden i hånden foran, ikke? Så kunne mig og far gå bagved jer. Vil du bare holde mor i hånden? Nå, så må Malle holde far i hånden. Det er meget sødt. Prøv at se den der retrobil derinde i den der grønne farve, Thomas, er den ikke sød? Ja, den er da sød. Ja, til morgen. Vi kom hjem på Roskilde Festival. Men prøv at se den der Audi 4. Den sorte der Audi 4. Super fed bil. Altså, de mangler ikke penge hernede, Thomas. Jeg så faktisk en udsendelse engang, at nogle af de rigeste mennesker faktisk bor i London. Ja, hvorfor lige det er London, det ved jeg faktisk ikke. Vil du huske, hvorfor det lige var London? Nej, jeg tror bare, de snakker om, det var en dyr by at bo i, ikke? Nå, men de sagde jo, at nogle af de rigeste boede her, Thomas. Ja. Fra hele verden altså kom det. Jeg kigger på gennemsnittet, så... Så var det London. Ja. De rigeste byer i verden, ja. Rigtigt. Hvem starter i første? Så du starter i første klasse? Ja, fordi så skal jeg lære om engelsk. Skal du? Ja. Ej, det er godt nok tidligt. Jeg tror, at jeg lærer dig om engelsk. Altså lærer dig at have engelsk i skolen, ikke? Jeg tror faktisk, jeg gik i 4. klasse. Ja. Eller 5. måske. Prøv at se det flotte hus derinde. Thomas? Hvad klasse havde vi engelsk i, da vi gik i skole? 5. først. Ja, for hun, altså Sofia siger, at hun skal engelsk til næste år. Ja, men jeg synes, det er dejligt. Eller her til august. Det er dejligt, at starte, så jeg kan godt have tænkt mig at have det til. Ja. Så det er mere naturligt at snakke engelsk. Ja, det synes jeg også. Det er rigtig, rigtig godt at kunne snakke engelsk i hvert fald. Men Malle, du har jo engelsk. Og ja. Du er også rigtig god til engelsk, Malle. Ja, ja. Det er rigtig også, godt. Jeg tror lige, at snakke lidt om det. Ja. Så er nogle dokkerhus, der ligger her. Så er det faktisk delt i to. Åh, ja. Jeg tænkte, at det er lidt store, men det der andet, det er da mega flot og stort bag den her låge. Ja, ja. Wow, siger jeg bare. Hvad fanden hun? Pluto. Carla. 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 Nå, skal vi gå lidt videre? Skal jeg da finde legepladsen, ikke? Hvor Stine er? Ej, de der hus derinde. I'm in love. I'm in love. Den er med, vi også køber et hus i London. Så har vi det i Danmark ind i London. Så tror faktisk bare, Stine vil blive glad for. Prøv lige at se et hus derinde. Står vi lige her ved Themsen. Stine, hun er gået videre med børnene. Og Thomas, han spotter fly som så vanligt. Ja. For en gang skyld. Ja, men der er så skønt. Det er sådan en pop, der er her. Åh, nu kommer der en tog. Det kan vi lige nå at få med. Det er tog, der kører ude ved os også. Er det det? Ja.
Jeg tror faktisk også, det er undergrundsstøvet, det der. Det kan godt være. Men de der blomster, der pop der, jeg synes simpelthen bare, det er så hyggeligt. Så kan man så sidde her og kigge ud over Themsen, ikke? Vejret er så meget med os. Det kunne lige så godt have været regnvejr, ikke? Jo. Det hører man da tit om i London. Ja, vi er så heldige, skal vi. Det er vi. Se duerne, der går dernede. Det er også vildt, så meget vand, vi kan trække sig frem og tilbage. Ja, det er det faktisk. Det er ret vildt. Se flyet igen, Thomas. Det kommer bare hver fjerde minut ind over de der helt store fly. Ja. Det er også en af de store. Det er vildt. Det er smukt, ikke? Jeg får lige sådan en stemning af London her. Og vi slapper lige lidt af. Vi har haft lidt meget fart på i dag. Og Stine har også stadig et arbejde, hun skal passe. Og nogle børn, hun skal også passe hernede. Så der er mange ting, der lige skal spilles ind. Og Stine er ikke med, så meget med på videoen, fordi vi ikke rigtig optager nogle børn, Stine passer hernede, når vi ikke har fået tilladelse af deres forældre. Så hvis vi ser mest mig, Thomas og Maja Sofia, så er det altså derfor, vi ikke ser Stine så meget på den her video. Nå, det kunne også være, at vi skulle gå videre og finde dem over på legepladsen. Lad os gøre det. Hvad skal jeg se? Der er et hus med blåregn opad. Nej, det skal jeg se. Ja, meget godt. Forvejen er det jo meget charmerende hus her ved Themsen. Det er dem der er gule, eller kan være gule derhjemme, ikke? Ja. Åh, de er helt lilla-agtige. Ja. Wow, det er så flot at have sådan et op ad hele husmuren nærmest, ikke? Ja. Og så har jeg udsigtet over. Ja. Det er altså for vildt. Virkelig idyllisk. Smukke, smukke engelske huse. Harry Potter! Vi var engang i London, i Irland, og besøgte min bror. Han bor i Irland, min bror. Og det var da Sofia var lille, vi var derovre alene, faktisk. Mm. Og hver gang vi så et hus, så sagde vi, Harry Potter! Lykkes det? Oh. Ej, det er der den mindste dør, det der. Thomas, seriøst, det kan ikke være en dør, det der. Prøv at stille dig hen ved siden af, jeg er nødt til at have et billede af den dør der. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Ja, det bliver jeg simpelthen nødt til at have et billede af. Man kan jo ikke, man må jo kravle ind ad døren, Thomas. Det bliver jeg simpelthen nødt til at have et billede af. Jeg slukker lige her. Du prøver at se her, Skan. Hvad er det? Jeg ved godt, hvorfor den dør den var så høj. Det er fordi, det kan blive højvande herop til. Prøv at se det her. Det kan køres op. Nej, så vandet kan komme helt derop? Vandet kommer helt herop. Det kan jo åbenbart komme helt herop. Jamen, det er jo sindssygt så højt vandet, de kan have det. Ja. Så det er derfor. Det er også, hvor der altid er trappetrin op, så de bor højere op. Ja. Ikke? Så skal de jo svømme, når de kommer herop. Det er nærmest som om at kravle ind ad vinduet, ikke? Jo. Men prøv lige at se Thomas' vindue der. Jeg kan se Holger derinde. Find Holger. Ja, find Holger, ja. Det må være et barn, der har udsigt ud til Themsen derinde. Ja. Der er også det. Nå, vandet ikke kommer ind. Igen en meget, meget lille dør, Thomas. Det er hobbit hjem. Det er for hobbitter. Hvad siger du, skal? Det træ, som vi har hjemme i haven. Er det sådan et oliventræ? Piletræ. Piletræ, nå. Ja. Prøv lige at se også der, hvor fint det er med dørene og blomsterne. Ja. I'm in love, honey.